efter den så på svinmørbrad med nye kartofler. En sauce vin blanc med et twist. Mørbrad er pudset af og brunet på panden med timian, hvidløg, rosmarin. Så er der hældt en dl vand på, så kan den stå og brasere i ovnen i 20 minutter. Og en anden skal jeg jo klargøre det her til min vin blanc. Grunden til, at det er en vin blanc med en twist, det er fordi, jeg putter lidt bor i til allersidst, så vi får lidt sprøde på nu så. Mørbrænden har jeg selvfølgelig pudset af, og afpudset fra mørbrænden, det er jeg i gang med at koge lille fond ind på. Så giver det kraft til vin blanc. Og udover det, så får den lige en dl vandspølge. Og den er selvfølgelig hjemmelavet. Det tager cirka 25 minutter til samme tid, som det tager at koge kartoflen og lave lige ret. Mad på en halv time. Så er der vist lavet champignoner for i dag. Så kan vi lige køre en tur over til fonden, som står her og koger og passer sig selv. Det er afpust fra mørbrøden. Lidt timian, for det hvidløg, der er knust. Selvfølgelig løg, der er sorteret. Champignon, der er let sorteret, og 2,5 dl hvidvin, der får lov at koge ind til cirka halvdelen. Herovre har vi mine kartofler, nye kartofler, som får lov at koge, men ikke mere end et kvarter, da der gerne skal være bid i. Her har jeg så puttet min mørbrad direkte fra panden i ovnen, hvor den får lov at stå og hygge sig i 15-17 minutter. På 200 grader varm luft. Jeg vender tilbage om lidt. Så har vi så vores porter renset og tørret. Der er ikke alt for meget væske i. De bliver bare delt i kvarte. Og bliver herefter skåret ud. Nogle tern her. Cirka en halv centimeter tyk. Det kommer så i soften. Der er de små portager, som kommer til at runde sovsen af. Der har vi vores fond herovre, som har fået et par enebær blandt andet. Hvidvinen er selvfølgelig reduceret, så der ikke er alkohol med i. Og nu får den cirka 2 dl piskefløde, som får lov at koge ind igen til cirka halvdelen. Så vi ses om lidt igen. Og vi kører lige et gift i mørbrænden. Den har det sikkert fint. Den har det dejligt varmt derinde. 200 grader varm luft. Min vin blanc har nu reduceret cirka 10 minutter. Og kød, champignon,
løg og krydderier, de er hermed siddet fra. Så er der også hundemad. Og i en mindre gryde har jeg nu hældt den gyldne sovs, som godt må stå og koge sig en lille smule ind. Herefter bliver jeg monteret med smør, kommer friske champignoner i, og jeg slutter af med de sidste 2 minutter. Inden sovsen er færdig, så propper vi så de hakkede borger i, så der stadig kan bide. Ja, min vin blanc er nu legeret med smør og fået lov at stå i cirka 5 minutter. Så kommer jeg friske champignoner i. Og godt med champignoner. Og så har vi vores porre herovre, lavet før. Og de bliver gjort klar. Champignonerne har fået lov lige at kasse i grøden. Så får den et skud porre. Og det var igen det med, det var en blanc med et twist. Prøv at kigge på den nu. Så er det ikke bare vand mere. Den har fået et ordentligt gear. Det er sikkert som lidt til tilbage. Skimmørbrand har nu stået i ovnen cirka 17 minutter og er klar til at komme ud. Og den er pænt varm, den pande her. Jeg synes, det ser dejligt ud. Som man kan se, så har jeg braseret den. Og jeg gør klar til, at den kan blive pakket i folie og ligge og trække i 5 minutter inden servering. Hej så længe. Så er der serveret, det er svinemørbrad helt slægt med sauce vin blanc med det porre i, nye danske kartofler, hjemmelavet agurksalat til den søde side. Så velbekomme.